Middelalderens kongemagt kan ses som en forløber for den moderne stat. I løbet af senmiddelalderen blev den danske kongemagt styrket på flere måder. Kongemagten blev styrket indadtil over for adelen, over for kirken og den brede befolkning. Kongen blev i stand til at udøve mere magt over sine egne undersåtter. Men den danske kongemagt blev også styrket udadtil, hvilket kulminerede i 1397, da den danske kongemagt stod i spidsen for skabelsen af en nordisk union. Det er denne union, Kalmarunionen, som var en personalunion mellem de tre nordiske riger, jeg vil fortælle om de kommende minutter. I 1340 var der ikke nogen, der kunne have forudset, at Danmark ville ende med at komme til at stå i spidsen for en nordisk union. På det tidspunkt var størstedelen af Danmark nemlig pantsat til udenlandske fyrster. Over nogle årtier lykkedes det imidlertid Valdemar Atterdag at genindfri de pantsatte områder og genrejse et selvstændigt dansk kongedømme. Projektet med at styrke den danske kongemagt blev fortsat af hans datter Margrethe, som endda formåede at skabe en nordisk union i 1397, Kalmarunionen. Der var flere grunde til, at det blev muligt at lave en union. For det første var der de dynastiske forhold. En dynastisk forbindelse mellem Danmark og Norge var allerede blevet skabt i Valdemar Atterdags tid, igennem ægteskabet mellem Valdemars datter Margrethe og kong Håkon af Norge. Da Valdemar Atterdag døde uden at efterlade sig sønner, der kunne overtage den danske trone, blev Håkons og Margrethes søn Oluf gjort til konge af Danmark, og han blev også konge af Norge, da Håkon døde, og dermed var kongefællesskabet mellem Danmark og Norge allerede grundlagt. Men Oluf døde få år senere, og nu udnyttede Margrethe igen sine dynastiske forbindelser. Denne gang til at hente en fjern slægtning, hertugsønnen Bugislav på kun 5 år, til Danmark. Margrethe adopterede Bugislav og regerede som hans formynder. Det var Bugislav, der under det mere nordiske navn Erik, med tilnavnet af Pommern, blev gjort til unionskonge i 1397. Men Kalmarunionen kan ikke bare forklares ved heldige dynastiske forbindelser. Der var sådan set et andet herskerdynasti, der havde lige så gode krav på tronerne i alle de tre nordiske riger, nemlig det nordtyske fyrstehus Mecklenborg. Men adelen i Danmark, Norge og Sverige havde ikke lyst til at blive regeret af Mecklenborgerne. De var bange for, at Mecklenborgernes foder og stormænd ville fortrænge dem fra deres magtposition. De støttede derfor Margrethes projekt om at skabe en nordisk union. Uden denne støtte fra adelen og kirken i både Danmark og Norge og Sverige, ville det ikke have været muligt at skabe en union, og så ville Margrethes slægtsforbindelser sådan set have været ligegyldige. Margrethe og Unionspartiet vandt en afgørende militær sejr i 1389 over Albrecht af Mecklenborg, som var blevet konge af Sverige, og dermed var vejen banet for en nordisk union under Margrethes lederskab. Hovedårsagen til, at det blev muligt at skabe en union, var altså, at eliterne både i Danmark, Norge og Sverige faktisk støttede en union. Men dertil kommer endnu en årsagsforklaring, nemlig Margrethes personlige handlekraft og evner. I flere situationer, hvor mulighederne stod åbne, greb Margrethe tøjlerne og holdt fast i magten. Margrethe var aldrig formelt dronning af Danmark, men regerede i stedet som formynder for 2 barnekonger, først Oluf og så Erik af Pommern. Selv efter at Erik af Pommern var blevet unionskonge i 1397, var det i realiteten Margrethe, der fortsatte med at regere den nordiske union helt frem til hun døde i 1412. Det skulle med tiden vise sig at være særdeles vanskeligt at holde sammen på Kalmarunionen. Allerede kort tid efter, at den dansk-dominerede union var blevet skabt, begyndte utilfredsheden at melde sig i Norge og Sverige. Erik af Pommerns unionsstyre var forholdsvis autoritært, og efterhånden førte utilfredsheden med hans styre til, at Sverige og Norge gjorde åbent oprør. I årene 1438-39 fulgte den danske adel trop. Den afsatte Erik af Pommern og indkaldte i stedet hans søstersøn, hertug Christoffer af Bayern, til at være konge af Danmark. Over de kommende år blev Christoffer af Bayern også anerkendt i Sverige og Norge, og i 1443 blev han kronet til unionskonge. Han døde dog allerede i 1448. Under hans efterfølger, Christian den 1., kom det igen til at stå klart, hvor afhængig unionens fortsatte beståen var af støtte fra adelen i alle 3 nordiske riger. I Sverige forsvandt støtten næsten helt en overgang. I stedet valgte svenskerne en svensk adelsmand til konge. Ham blev de dog hurtigt trætte af, og de afsatte ham og indkaldte i stedet Christian den 1. Ham blev de imidlertid
hurtigt endnu mere trætte af, afsatte ham og indkaldte den svenske konge for anden gang. Da han døde i 1470, undlod svenskerne helt at vælge en ny konge. De valgte hverken en dansk konge eller en svensk konge, i stedet udpegede de en svensk adelsmand til at være rigsforstander. Over de følgende årtier forhandlede det svenske rigsforstanderstyre med Danmark om at antage den danske konge som unionskonge, og altså genskabe Kalmarunionen, men forhandlingerne førte ikke nogen vegne. I 1497 lykkedes det dog kong Hans at indtage Sverige med støtte fra svenske unionstilhængere, men han blev allerede fordrevet igen i 1501. Et sidste forsøg på at underlægge sig Sverige blev gjort af kong Hans' søn Christian II. Han erobrede i 1520 med støtte fra svenske unionstilhængere Sverige og lod sig krone til konge i Stockholm. Få dage efter kroningen lod Christian II et stort antal biskopper, adelige og borgere henrette i det såkaldte Stockholmske blodbad. Hensigten var en gang for alle at udslette den modstand mod unionen, som gang på gang siden midten af 1400-tallet havde ødelagt den danske konges muligheder for at regere Sverige. Blodbadet fik dog den stik modsatte effekt. Allerede året efter, i 1521, gjorde svenskerne oprør og fordrev Christian II's folk fra Sverige. Og snart fik også den danske adel nok af kongen. I 1523 opsagde de ham troskab og indkaldte i stedet for en ny konge, og Christian II måtte gå i landflygtighed. Denne situation udnyttede svenskerne til endegyldigt at gøre op med unionen. De valgte en svensk adelsmand, Gustav Vasa, til konge af Sverige. Og dermed var det slut med Kalmarunionen. Det, der var tilbage, var unionen mellem Danmark og Norge. Også i Norge var der modstand og oprør imod unionen, men den norske adel var ikke lige så stærk som den svenske, og formåede derfor ikke i samme grad at stå imod det danske styre. Danmark bevarede derfor magten over Norge, og det er forklaringen på, at unionen mellem Danmark og Norge varede i mere end 400 år, helt frem til 1814.